Kalke græsplænen. Hvornår er det, man skal kalke græsplænen? Kalke græsplænen er jo rigtig godt at gøre i vinterhalvåret, fordi at de her små hvide kugler, de kommer jo til at ligge på græsplænen, og dermed kan man jo let træde dem op og træde dem ind. Så derfor fra i oktober måned og frem til april måned, hvor du ikke går så meget på din græsplæne, der vil det være oplagt at give kalken til græsplænen. Kalk fås både i dolomitkalk, sådan noget tørt pulver, man drysser ud, eller det her perlekalk. Den her perlekalk, det er den nye fra Kongerslev Kalk, som hedder 1-4 mm. Det passer faktisk også i sådan en udlægger, som en gødningsvogn eller en strøer. Men du kan sagtens strø den med hånden, hælde den fint til. Kalken gør det, at den holder pH'en til den rigtige side. Og hvis ikke pH'en er rigtig i græsplænen, så kan du risikere at få lidt mere mos i græsplænen. Du får en lidt mere forsurning af græsplænen. Men du kan også gøre, at du ikke får det samme ud af din gødning. Så når du giver en gødning til din græsplæne, en god plænegødning, så vil græsset ikke kunne modtage det, fordi at pH'en ikke er den rigtige. Så det er faktisk vigtigt at se efter sin pH i græsplænen en gang cirka hver anden år. Det kan man gøre enten ved at tage en lille måling af det, enten med sådan, at man får et stort testsæt, hvor man laver både pH og ledetalsanalyse, altså hvor meget gødning der er i din græsplæne. Men vi har også en pakke, der kun viser pH'en, så du kan se, hvor meget kalk og om du skal give kalk til din græsplæne. Der er selvfølgelig meget forskel på, om kalk skal udlægges hver år, hver anden år, eller måske hver tredje år. Det er an på, hvad egen du bor i. Om du har meget kridt og kalk i jorden i forvejen, om du bor på let jord, eller du bor på en fed jord. Det kan du læse mere om inde på vores hjemmeside, eller også at komme ud i planteskolen og få vejledning til, om du skal bruge kalk. Eller også, hvis du selv har mod på det, tag et lille testsæt og prøv dig frem og mål din pH i græsplænen. Sådan en pose på 10 kilo her rækker cirka til 50 kvadratmeter. Den findes både i sæk eller i spand, sådan så den er til at have stående. Det vil også være godt at give din vindrueplante en lille smule kalk, eller hvis du har flere til en lille vinbonde, så vil det være fint at give dem en lille smule kalk alle sammen. De er rigtig glade for at få lidt kalk her. I køkkenhaven vil det også være et sted, hvor jeg lige vil måle og se efter, for køkkenhaven har faktisk også brug for at ligge rigtigt. Der er meget forskel på, om du skal have kartofler, som ikke skal have ret meget kalk, eller du skal have noget kål, som gerne vil have, at vi har en pH, der ligger lidt højere op ved 7. Så derfor er det vigtigt lige at lave en pH-måling også i sin køkkenhave en gang imellem. Du er velkommen til at kigge ud i planteskolen eller give os et kald, så hjælper vi dig gerne. God arbejdslyst!